Jeg ved godt, at hybenrosen er en invasiv art, og at biologerne helst vil af med den, men for mig er den simpelthen den danske sommer. Når man kommer gående af en sandsti, og man pludselig ser det grønne og det rosa og den blå himmel, så er det sommer. Og så ved jeg, at lige over på den anden side af klitrækken, der venter havet, og jeg kan ikke vente med at komme ud og bade.